skat. Slikker du mors skål efter chokoladekagen? Nu må du helst ikke få noget på din snehvide kjole, vel? Hvis du skulle have den på i dag til SFO-fest. Amalies SFO-fest, ikke? Men Sofia, hvorfor skulle vi bage to kager? Det er så kun... Kig lige på mor, mens. Det var det, så det kunne være rart. Så du vil også kunne have en kære herhjemme? Hvis ikke du fik nok i SFO'en? Okay, skat. Hvis alle havde spist det hele, og jeg sov. Du sover jo ikke, når du skal med, skat. Hvad? Det bliver dejligt, hva'?